Jeg tror, vi skal herover og lave den her planke ud. Ja, den tror jeg også er rigtig. Ja, den er nemlig god. Skal vi så lave Nu har du set den, hvor du kommer ned og stiller begge hænder på den lille træstang. Der er jeg ikke så god til beskidte hænder. Jeg tænker på, om jeg kunne få et par stykker til at sætte sig op på ryggen af mig, mens jeg laver den her øvelse. Nu skal du lige lære den først. Okay. Det er jo en kold vare. En letvægter eller en sværvægter? Nu kan jeg ikke huske den øvelse. Skulle jeg have begge hænder samlet? Begge hænder, du sætter hænderne sådan her. Ja. Ja. Så samler du benene sådan i hoftebredde. Så må jeg stå sådan her måske. Nej, Sonny, du skal lige have skuldrene ned, og så skal du have nakken. Den skal være... Nej, du skal kigge ned, og så skal du gøre nakken lang. Og så ryg. Er jeg Så færdig? løfter du det ene ben. Kom, løfte det ene ben. Og så ned igen. Ja, og så løfte det andet Mikkel, ben. stop det kamera. Den går sådan. Skidt. Pust ud, når du løfter Men jeg ville jo godt have haft nogen på ryggen, jo. træk vejret ind, når du sænker. Ja, vi tager lige 4 mere, Sonny. Så er det pust ud, når du løfter. Hvordan klarer han det, Ulla? Han klarer det faktisk godt. Det eneste, jeg vil være en lille smule bekymret over, det er det her skulderparti, hvor han løfter sine skuldre alt for højt. Han skal have dem længere ned i baglommen. Og så skal han, men egentlig klarer han det fint. Så han er faktisk bestået. 12! Ja. Så Mikkel, Så er det Mikkel, du skal have handsker på. Okay, det gør jeg sgu også så. Du skal have hænderne på stuppen her. Men han skal altså også lave den rigtige nede med skuldrene. Ja. Og så, Så Mikkel, du skal og lang nakke, det er vigtigt. Nej, Bare træk den der, lige han mærke. sangstå der. om du spænder, det gør du godt, så trækker du lige vejret ind med. Det var meget kold hånd, vil jeg sige. Puster du ud. Ind og sænke. Prøv at gøre dig lidt mere bred hen over Var skulderen. det det her, du klarede sådan over, eller hvad sådan? Og så skal du have en længere nakke, så du skal have Og det var en. Nej, hagen ind. Hagen ind, Mikkel. Sådan der. Sådan. Godt. Spænd godt i maven hver gang. Der skete noget med bagdelen, får jeg at vide. Ja, løfter bagdelen en lille smule. Jeg kunne godt tænke mig at spørge en professionel, men hænger han ikke lidt slatten i kroppen? Hænger en lille smule, jo. Det gør han. Slatten. Så han kunne godt bruge nogle flere stabiliseringsøvelser, ham her, Mikkel. Jeg spørger så igen professionel, er det hans jakke, eller er det maven, der hænger som en bue? Jeg prøver lige at mærke, men han siger, at jeg har kolde hænder, jeg må ikke mærke. Det er i hvert fald dejligt varmt. Vil du takke af, Mikkel? Jeg tager af, som vi plejer. Godnat, god jul.